Hos FlatPay får du mere end blot et intuitivt og hurtigt betalings- og kassesystem. Du får dit hardware leveret af din konsulent, som også sørger for personlig onboarding og gør din opstart så gnidningsfri som muligt. Hardwaren installeres, forbindes og afprøves, så du hurtigt og nemt kan komme i gang med dit nye system. Når hardwaren er forbundet, sætter vi også portalen op for dig. Det er her, du opretter dine varer, kategorier, forbinder til dit regnskabssystem og ser salgs- og transaktionsdata. FlatPays kassesystem, der kører på en stilren tablet, udgør kernen i din forretning. Kassesystemet effektiviserer håndteringen af dine ordrer og betalinger, og med sit intuitive design sikrer det hurtig og problemfri betjening af dine kunder. Med blot et enkelt klik tilføjes varen direkte til kurven, hvor den samtidig kan redigeres. Vi har forenklet og gjort det overskueligt at skifte mellem kategorier og produkter for at minimere antallet af klik, så du kan fokusere på dine kunder. Brugeroversigten i kassesystemet skaber ro og reducerer stress i en travl hverdag. Dine medarbejdere kan på blot få sekunder opnå fuldt overblik over din forretning og med få klik tilføje nye ordrer til brugere samt håndtere betalinger. Betaling overføres på millisekunder fra FlatPay kassesystem til den integrerede FlatPay kortterminal, hvor kunder kan betale med både kort og mobil. Det sikrer en hurtig betjening og minimerer risikoen for menneskelige tastefejl. Når en betaling er fuldført, overføres data til din FlatPay-portal. Vores mål er at give dig dybere indsigt i din forretning baseret på data. Du kan blandt andet se, hvilke betalingskort dine kunder bruger, hvor meget der blev solgt på en given dag, samt se dine mest solgte produkter. Alt dette giver dig mulighed for at optimere din forretning baseret på data. FlatPays alt-i-en-løsning tilbyder alle de nødvendige funktioner for at drive en sund forretning. Bestilling og betaling, dashboard med dybdegående statistik og data, effektiv lagerstyring og varescanning, samt integration til regnskabssystemer og meget, meget mere. FlatPay tilbyder et samlet og integreret system, der gør hverdagen enklere og mere effektiv, til glæde for medarbejdere og kunder. Det hele fås til en fast lav rate, hvor man samtidig og helt gratis har adgang til vores kundeservice året rundt.